Jamen, så ude ved den store ringvej, den mellemste af de tre ringveje. Og jeg tror, jeg vil en tur over i indkøbscenteret Corvin. Jeg skal over her. Ja, der er heldigvis lidt luft til at blæse alt det der dieselstøv væk. Det er jo mainstream publikum, der er flest af. 98% eller sådan. Der er en pakkerejse fra Japan, ser det ud til. Og her ved Corvin biografen, der står en statue, fordi det var et af de centrale steder i 56 år. Står der noget om her. 56. Det er en almindelig riffel, han har. En enkeltløbet riffel. Og han er ikke ret gammel, men mange af dem, der har lavet oprør, de var altså ikke ret gamle. Sådan. Ja, vi skal jo på højden i dag for at sælge noget. Lige her har vi en kæmpe genbrugsbutik. En meget stor del af ungarerne går i kasseret tøj fra de vestlige lande. Et 56 mindesmærke. En traditionel gravpladsdekoration. Og det er især Jobbik, der er vild med dem der. Det er så til minde om en bestemt mand. Og der er fine stativer til cykeltøjring. Nå, man kører også ring med mad herinde. Jamen priserne. Ja, priserne i alle de der 20 indkøbscenter, der er i Budapest, de er jo tilpasset mainstream publikummet. Fordi det er jo 95% af befolkningen. MacBook Air. Der har vi min computer, og det er den samme, de bruger op ved disken i alle Mac-butikkerne hernede. Der har vi den igen. Og den, jeg har, den koster altså 300.000 forint. Så det er den samme pris som i Danmark. Det er den samme pris som i Danmark. Som Maurits har vi også i alle indkøbscentrene. Og faktisk kun der. Vi har også denne her. Der har jeg også købt noget. Eko har udsalg. Eko sko siges at være lidt billigere hernede. Men de skifter jo hele tiden de der priser. Men jeg mangler nu ikke noget, fordi de holder jo frygteligt længe. De holder frygteligt længe sådan nogle ekosko. Ja, sådan nogle ekosandaler, de koster 800-900 kroner. Hvad med den her? Jamen, det er det samme. Der er 30% på den her, men det er stadigvæk 800-900 kroner. Men den ser ellers meget god ud. Sådan en lidt solid bysko. Og den er ikke særlig tung. Og her har vi en butik, der handler med alle mulige elektriske ting. Computer, vaskemaskiner, hårdtørrer. Den lå her ikke sidste år, den her butik. Computer, smartphone.
de der alting, alle de der kæmpestore tv-skærm, computerhøjtalere, de er blevet mindre, men de er nok blevet bedre samtidig. Men der var en meget sjov kulturoplevelse. Vagten, som var lidt 60-årig mand, han sagde, at jeg ikke må fotografere. Men så spurgte han godt nok en af de yngre og sagde, at det var da okay at fotografere. Så det der fra kommunisttiden, der måtte man jo ikke fotografere. Der er en kæmpe butik, der handler med det her creme. Jeg skal se, om de har en badebørste. Restauranterne heroppe på øverste etage, jamen den der tror jeg nok er mest sikker, men ellers er der jo det hele det der pizza og Burger King og den der sup, skal jeg lige hen og kigge på også. Ja, jeg orkede ikke det helt store spiseri, så jeg får en gang gulias suppe til 15 kroner. Jamen den er faktisk rigtig fin. Det er okay. Corvin Center, jamen det er faktisk blevet udmærket efter min smag. Der er jo det hele. Og det er ikke så helvede stort. Og der ligger to sporvognsstoppesteder. Eller maks 10 minutters cykling fra vores lejlighed i Köfferraku Utca nummer 7. Så tager vi den lige hjem her på fortorvet på den store ringvej. Selvom der er varmt, så er der en lille brise, der køler. Set flere af de her sportsvognstyper fra Rumænien.